Jeg tror inte han svarar nu. Hejsan, er det Peter, jeg snakker med? Han la på. Alltså, Alla hörde du? Hörde du när han skrek? Ringa. Alltså vi måste vara de enda som ringer. Alltså vi hörde vilket damp han hade. Vad skrek han? Hörde någon vad han skrek? Shaggy, hörde du vad han skrek? Vad fan är Shaggy? Shaggy, Ja. hörde du vad han skrek? Han bara ringer, vad jag vet inte. Ringer han igen? Nice, fuck you. Han la på igen. Ringer han igen? Alltså, vänta, vad är fel på honom? Varför? Alltså vem svarar en telefon så? Alltså utan kid, tänk om det är något viktigt samtal. Ringer han igen? Vänta, känner lite. Tänk så ringer polisen och han bara... Han sa ditt dumma svin, hörde jag. Ja. Nu ringer. Han försöker snacka svenska ju. Alla, försök snacka danska när han svarar när han skriker. Så säger jag, hallå. Ja, okej. Vad heter han? Det är Peter jag snackar med. Hej! Nå! Det er dig, jo! Jeg ringer fra Danske Bank. Ja! Du kan dreje af helvede til, jo! Det er ret seriøst, Peter, fordi jeg kan godt se, at du har nogle udtag her i Jylland. Hvad? Jeg ser, at du har nogle udtag fra Jylland af. Og jeg får at du ikke har været i Jylland på det seneste. Der var en på 30 dansk kroner. Ja, men Peter, det jeg prøver at sige til dig er, at jeg ser, at du har lavet nogle store udtag i Jylland. Passer det? Nej, fandme nej. Fordi Og mig skulle det være på. Peter, det ligger på 67.000. Nej. Det kan I fandme tro, og det ikke stemmer. Du har købt et spejl for 45.000, Peter. Er det dig? 45.000? Ja. Nej, du. Du har taget den på, hvad står der her på min computerskærm? Jeg tror, det står 25 år. Du har lavet en betaling på et spejl på 45.000 på 25 år med rente. Peter, renten ligger på 1,2. Nej. Peter, det bliver, jeg skal lige kigge, for det bliver over 25 år, Peter. 25.000 gange 1,2, det bliver cirka, hvad? Peter, det bliver cirka 60.000 kroner. Har du lavet et udtag på 67.000 kroner og købt et spejl for 45.000 på afbetaling? Må fandme ikke være rigtig klogt. Nå, men det er desværre ikke noget, jeg kan gøre ved det, Peter, men du burde spærre din kort. Du burde spærre din kort, jeg kan desværre ikke gøre noget ved det. Du har sikkert blevet med 200.000. Du står i skyld, Peter. Nej, fandme nej, det er en skyld, jeg har, det er fandme på mit hus, der blev betalt hver 3 måneder. Peter, jeg kan godt se her på computerskærmen, at du har en bil og en knaller. En Vespa. Ja. Den kommer vi sgu og henter på mandag. Næste mandag.
Ja, værsgo. Den har jeg fandme ikke skyld på, du. Nej, den har du ikke skyld på, men nu er det sådan, at du har en skyld på et spejl på 45.000. Nej. Det ved jeg godt, du ikke kan betale af. Nej, jeg kan fandme tro. Kom bare. Så skal I fandme have politiet med også. Og så, altså, jeg skylder fandme ikke 45.000. Vi kommer til at tage dit ølskilt på muren også, Peter. Det gør vi sgu. Og jeg kan fandme rende tro, det er en gammel løgn. Jeg vil fandme se pappa på først. Men Peter, desværre, så kommer vi med skattemyndighederne og politiet. Ja, vi kommer desværre til at konfiskere din Honda fra 98. Ikke også? Det er din bil, ikke også? En Honda fra 98. Nå. Den kommer vi desværre også til at tage. Og din knaller. Din Vespa der. Og, nej, der er fandme rende med det. Det er vi nødt til at gøre. Nej, jeg kan fandme tro. Det kræver den danske stat, du. Og så skal jeg se her... Jeg fandme ikke skylder i Danmark. Jo, Peter, fordi nej, fandme helvede, nej. Du har jo lånt penge fra os, Peter. Fandme ikke Danmark. Og så kan jeg se her, at du også har... Du støtter det danske Folkeparti. Det er ikke særlig godt, Peter. Nej. Og ved jeg fandme ikke, hvad jeg fandme slakker om det. Peter, det går sgu ikke det der i længden. Det må jeg sgu nok sige. Vi kommer og konfiskerer de mest... Og må fandme skrætte af. Ej, nu stopper du, Peter. Jeg fandme jo det. Jeg har forresten også købt... jeg kan godt se, at du ikke har nogen forsikring på din Vespa, så jeg købte... Jeg har... Det er fandme ramme løgn. Den er fandme også for sikkert. Lad mig snakke, Peter. Jeg kan se, at du ikke har nogen forsikring på din knallert, og sådan er det. Det er en ramme løgn. Den er løbet ud, Peter. Ej, fandme pappa på, der bliver betalt for sikkerne. Hvor kan fandme prøve? Jeg har altså købt 10 nye forsikringer til dig, Peter. Hvad? Jeg har betalt 10 nye forsikringer til dig, Peter. Det kræver den danske stat. Jamen jeg ved ikke, hvad fanden holder på. Hvad fanden den stat holder på med. Og 5 nye til din Honda, så kan vi lade være med at konfistere dem. Men så bliver det altså lidt længere tid. Så kan du få lov til at beholde dem i 2 måneder. Jeg har papper på den fanden ting for sikkerne her i april måned. Peter, nu er det sådan, jeg sidder og kigger på min computerskærm her, og den siger altså, at du har ikke nogen forsikringer på noget af det. Jeg fandme heller har jeg det. Og fandme papper på det. På din knallert, og 7 af dem til din... nej, 5 står der. 5 står der til din bil, din Honda der. Hvis du ikke accepterer det, så kommer vi desværre at hente det på næste mandag. Nej, jeg gør det. Det kommer ikke til. Så må vi sgu måske også tage huset. Hvad fanden skal den bedste blive en sagen for? Jeg ved ikke, hvad fanden I snakker om. Nej, Peter, nu må du altså holde op. Det er fandme andre rigtigt. Jeg fandt papper på at fandt mine visse for sikkert. Nå, Peter, men... Jo, jeg har så. Du er sgu nødt til at sælge dit hus, Peter. I Gunderstorp. Ja. Nå, men Peter, du har desværre ikke noget valg. Vi er nødt til at have pengene. Jeg kan ikke indsvare på noget, og fandme ikke ved noget om. Men Peter, du er nødt til at tage ned dine øltallerkener fra dit sakit. Det går sgu heller ikke.
Du skræmmer folk rundt i Gunderstrup. Det går sgu ikke, Peter. Vi har snakket med politiet, og de synes heller ikke, det er en god idé, så derfor har vi har indført en ny lov. Men Peter, du opmuntrer jo børn til at drikke øl. Det er sgu ikke godt, Peter. Jeg ved fanden ikke, hvad fanden I prater om. Jamen Peter, for helvede. Du ved sgu da godt, hvad jeg snakker om, ikke også? Nej. Jo, Peter, nu må du hvad fanden kan... Peter, stop! Nu tager du dem ned fra dit stakit, ellers kommer politiet og gør det for dig og tager dig med ind til spjældet, ikke også? Det bliver altså ikke sjovt. Jamen, kom bare! 71 år. Jeg ved ikke, hvad fanden I prater om. Peter, nu stopper du. Vi kommer og tager din bil ud i dit hus. Det går sgu ikke længere. Stop, Peter. Vi kommer og tager din bil ud i dit hus. Det er for sent. Ja, men der er fandme ikke noget prater om. Peter, skattemyndighederne og politiet samarbejder, ikke også? Vi kommer og tager det. Skat, jeg skylder fandme ikke i skat. Nej, et spejl. Et spejl? Ja, Peter, du har købt et spejl for 45.000. Jeg forstår ikke helt, hvad fanden du skal med et spejl til for 45.000. 45.000? Et spejl? Et spejl. Ja. Og det står også på din forsikring, at du er nødt til at købe wienerbrød fra Finesse 2 år fremad. Jeg ved det godt, det lyder sgu pisse skævt, men altså, det er du nødt til, det står på forsikringen. Så får du 50% rabat cirka. Det er ret godt altså, Peter. Gør det. Ja. Skal jeg komme til Helsingborg i morgen? Peter, skal vi lave en deal, vi to? Skal vi lave en deal? Jamen. Vil du høre dealen før, og du begynder at grine måske? Vil du høre den? Hvad? Vil du høre dealen? Vi tager ikke dit hus, og vi tager ikke din knallert, hvis du tager dine øltallerkener ned og køber wienerbrød hver morgen på grund af forsikringen til din knallert. Nu er det lidt med. Er der nogen klar over de skilte, der sætter på plankværket? Peter vil... Hvad? Jeg har også en meget god deal her. Prøv at høre, vi samarbejder også med Tyskland, sjovt nok. Tax-free alcohol duty, ikke? Ja, men... Ej, Peter, nu lytter du, for ellers tager vi også din telefon. Ja. Men sagen er, du kan købe, 50 ølkander for 200 kroner. Og i hver ølkande er der cirka en halv liter. 200 danske kroner. Er du klar over, hvor billigt det er? Prøv at lytte. Enten køber du øllen fra den fucking tax-free duty, ikke også? Fordi vi samarbejder med dem fra Tyskland af på den anden side af grænsen, og det ved du godt, Peter. Det har vi snakket om før. Jamen, for fanden. Du skal bare købe 50x kander for cirka 200 kroner. Jamen, 5 gange 2, Peter. Det bliver cirka 2.000 kroner. Nej, det bliver 20.000. Perfekt. Peter, 20.000 kroner, og så stryger vi huset. Nej, fandme, nej. Og Peter, nej, jeg kan kaste din lille søde vespe ind. Det er godt, men, tak. Hej, farvel. Men, køb wienerbrød og... Oh my god, I love it. Altså, shit, så rigtig glad.